vil jeg lave et strygekunst. Jeg tager nogle kort. Og ja, helt almindelige kort, og de skal bare blandes. Så lægger man den sådan her. Og der skal være 5 ned der. Så spørger jeg sådan en tilskuer, hvad for kort vælger du? Det der. Det der. Det der? Ja. Så gør man sådan her. Så tager man det der. Så lægger man ned igen sådan her. Hvor er dit kort så nu? Det var der. Ja. Så tager du må ikke tage den dynge først, hvor kortet ligger i. Så siger du så her. Og der. Og der. Så gør man så det samme igen. Ja, og så lægger den så her i. Så tager man så de 2 væk, som den ikke var i. Gør man sådan der. Så lægger du en op på oven, og en lidt længere ned på det samme kort, og en der på det andet låg, og derned, og så der. Så gør vi sådan der, og så er kortet her. Og jeg siger dig, der er ikke noget snyd i det her. Intet. Ja. Altså, det kan godt være, at det ikke er så godt filmet. Det er fordi, at min lille søster, hun optager. Ja, men hej.